Og du er sikker på, at din mor og søskende er taget til koncert i Tivoli? Ja, mon ikke. Prøv at høre, min mor ville få et fyld, hvis hun så, hvad vi havde gang i. Hvad fanden tænker du på at tage din lillebror med? Simon, tror du, det er din børnehave?